Jeg hedder Andreas. Jeg hedder Mie. Og vi skal til Tyrkiet om en uge og have lavet en hårtransplantation. Ja, eller du skal have lavet en hårtransplantation. Jeg skal have lavet en hårtransplantation, ja. Du har okay hår. Jeg beholder mit. Er du klar til at få lavet hår? Det er ellers flot, som det er nu. Ja. Glæder du dig? Rigtig meget. Så er det sgu i morgen. Ja. Håret bliver flot. Er det dejligt at være fremme? Ja, det er det. Var det en lang tur? Nej, det er jo ikke så slemt. Det gik hurtigt. Mens Andreas han er ved at få lavet hår, så har jeg fundet det her kæmpe shoppingcenter. Og fundet den her mega gode juice. Så jeg går bare og hygger mig. Meget små krøller. Så er jeg kommet tilbage på hotelværelset. Og jeg kan godt mærke, mit hoved det kalder på en lur. Og så har jeg fået den her, som jeg skal bruge for at holde mit hoved fra alt det her opererede område. Det skal altså ikke ramme imod noget, det skal have fuldstændig fred. Så det bliver med den her på i nat. Halløj. Så er vi ude og få lidt luft. Ja. Og nyde Istanbul. Ja. Hvordan går det med dit hoved? Det går fint. Det ser godt nok pænt ud. Jeg er meget godt den. Og det gør slet ikke ondt. Nej. Det er tip-top. Det er bare top dollar. Så er der lige en update herfra. Ja. Nu er det 2 dage siden, vi kom hjem. Og det hele det kører bare. Jeg bruger min sæber, og nu begynder det lige så stille at ligne noget. Og det ser slet ikke så blodigt ud mere. Ej, det bliver dejligt. Må jeg krøve det? Nu er det 6 måneder siden, at vi kom hjem fra Tyrkiet. Ja, det kan man også se på min mave. Den er også vokset ligesom dit hår. Ja, det må man sige.
Men det er gået rigtig, rigtig godt med håret. Jeg har husket min kosttilskud, og jeg har masseret hovedbunden, og jeg har brugt den shampoo, jeg skulle bruge. Og jeg har ikke mærket noget som helst til det. Det er bare vokset helt naturligt. Så jeg er rigtig, rigtig glad og godt tilfreds med resultatet. Og det bliver jo kun kraftigere endnu. Ja. Der er jo, lægen han sagde, der var et år, før man kunne se sådan 100% det rigtige resultat. Og jeg er jo godt tilfreds allerede nu, så jeg tænker, det kan da ikke. Ja, det kan kun blive godt. Ja. Det er rigtig godt. Ja.